Hej YouTube. Hold kæft, man ved ikke, hvad man skal sige. Lad os lige starte med at dræbe en. Vil I se, hvordan man gør det? Kom, ham der han står stille. Ham der Jobink. Og det er sådan, man gør det. Vil I se, hvordan man dræber ham der Cole? Så gør man bare sådan der. Jeg kan give et eksempel med ham der Mac. Ham der. Og jeg er så owner på den her server. Det her. Det her, det er PvP. Som I kan se, at det er en ret lille PvP, men fuck det. Og så er der spawn lige her. Og herhen, der kan man købe mit tools, købe enchanted rustning. Og så er der ovenpå, så kan du enchante og kigge ud over. Trods alt står der PvP der. Og der er MS5 guys. Skal vi lige vise, hvordan man dræber ham? Han gør bare sådan her. Og så gider han ikke mere. Og gutter, dræb lige ham der dernede. Og der er en, der er død i spawn. Der er en, der er død i spawn med dia, gutter. Ja. Han tog det igen. Hvordan kunne du komme derind? Så har mine venner lige fundet et hus, selvfølgelig. Og lidt ret noget hus. Og som I kan se, Drenge, synes I ikke er videoen ikke færdig endnu? Jo, skal vi ikke sige det for i dag? Jo. Og sådan.